Uddannelsesvejen til vækst er taget til Nakskov på Lolland for at tale med tovholder Mette Juhl fra Lolland Jobcenter om, hvordan det er at medvirke i projektet. Jeg er ansat på Jobcenter Lolland, og vi har deltaget i projektet Uddannelsesvejen til vækst siden starten. For os har det været en gave at kunne tilbyde det her forløb, specielt over for vores kontanthjælpsmodtagere, hvor der ellers ikke falder så mange muligheder af. Der er så meget personlig samtale og personlig afklaring. De føler virkelig, at nu har de kontakt med nogen, der vil dem. De har været meget begejstrede for det, og det har vi bestemt også. Sidste gang vi var til et klyngemøde, der havde vi et oplæg, og det var bare et vildt godt oplæg. Altså, jeg kom bare så negativ, og jeg var sikker på, at det havde jeg hørt 20 gange før, og jeg var fyldt så godt op, da jeg kom hjem. Jeg håber, der kommer rigtig mange flere den slags. En af styrkerne i det her projekt, det er jo, at vi arbejder på at udvikle en kursusform, som bare er den helt rigtige til at få fat i de her mennesker. Der er ligesom, vi har frit råderum, skolen og jeg imellem, til at sammensætte nogle forløb, som vi synes passer. Og det har været spændende at prøve at udvikle noget nyt.